Det er med beklagelse, men også med en smule lettelse, at jeg hermed siger mit arbejde op. Det her er jo min opsigelse som professionel billedkunstner, og min opsigelse for arbejde i sådan al almindelighed. Så det er jo både en personlig fortælling, men også en fortælling, hvor folk ligesom kan deltage, hvis de har lyst, når de står om morgenen og venter på bussen og skal på arbejde. Og så kan de jo læse en opsigelse og tænke på, at det er måske en god idé. Det er jo religionen i det her samfund, det er arbejde. En præmis, som nærmest ikke bliver kritiseret. Folk lider af stress og nedslidning på alle mulige niveauer. På den måde er der noget galt, og det er der så ikke nogen opmærksomhed i forhold til, fordi det arbejde er religion. Arbejdsforholdene i vores industri gør mig syg, eller syre, der allerede er syg og har været indlagt adskillige gange efter sammenbrud. Jeg ønsker ikke at reproducere jeres lort. Venlig hilsen, Jakob Jakobsen, billedkunstner.